prøve noget nyt, noget der hedder Magic Towel. Det er altså en lille vaskeklud, og den fylder altså ikke ret meget. Men det skulle den altså gøre, når vi putter den ned i det her vand. Vi kan jo prøve at se, hvad der sker her. Sådan. Og nu har vi altså fået en klud, vi kan tørre os små fingre med. Og de er i sådan en lille fin glas. Nu er det lige med at få den pillet ud fra hinanden her. Det er lidt svært. Sådan. Som I kan se, så er kvaliteten altså rimelig god på den. Det er ikke en, der bare går i stykker her. Så man kan tørre sine fingre af. Og det er rent vand. Der er ikke parfume. Der er ingenting i det her. Så det er ikke noget med, at man behøver at være bange for, hvis man lider af ufølsomhed. Så er et glas her. 25 kroner. Og så er det vandtæt. Så den kan du have i lommen, uanset hvor. Hvis du sidder ved grillpladsen og får fedte fingre, så lige som sagt lidt vand til, og så kan du tørre dine fingre af. Nemt og ægte.